Hej med jer. Nu nærmer vi os Shitty Robots Bootcamp i vinterferien. Det bliver mega vildt. I den anledning, der har jeg taget lidt forskud på glæderne. Jeg har simpelthen bygget min egen Shitty Robots, fordi Iben altid tager så lang tid om at lægge makeup, at hun faktisk tit kommer for sent på arbejde. Jeg har lavet den her overraskelse til hende. Det er en makeup robot. Mega fancy mascara vifte med sådan en servomotor fra Arduino. Og så har vi noget Lego Mindstorm til at styre den her automatiske brush. Jeg har ikke fundet et navn til den endnu, så hvis du har et godt navn til den, så kommenter det lige nede i kommentarfeltet. Lad os lige starte med at putte lidt makeup på det, så den er klar til Iben. Så vi skal have noget rouge på den her. Skal vi bare putte lidt af hver på det godt med det glimmer. Så. Og nu er vi vist klar til at finde Iben, så jeg kommer lige tilbage. Så Iben, du skal se, jeg har lavet en overraskelse til dig. Det er en makeup maskine. Altså ser den en lille smule tvivlsom ud. Er der andre vidner, der sådan ved, at den virker? Det er det, vi skal teste, og det handler jo rigtig meget om at prøve af og så se, om det virker. Det gør det selvfølgelig. Og så lige justere lidt til bagefter. Men det fungerer sådan lige med, at du skal sætte dit hoved herind. Og så er det sådan, at jeg kan styre mascaraen her med mit joystick. Okay, den passer perfekt. Vi sætter i gang. 3, 2, 1. Okay, er det en krølle? Okay, krølle, ja, det er lavet. Lige gå lidt tilbage. Lidt længere frem. Lidt tilbage. Er det her meningen? Ja. Sådan kan det jo gå. Er der nogen, der kan hjælpe? Ja, nej, er der nogle rigtige robotbyggere? Jeg skal altså videre nu, så vi ses. Og husk, Shitty Robots er i vinterferien uge 7 fra mandag til onsdag. Ses! Please kom og hjælp. Hallo.